God eftermiddag. Jeg vil i dag tale om, hvad jeg synes kirkens opgave er i dag. Dig der på første række. Hvad synes du kirkens opgave er i dag? Jeg elsker Herren, det kan jeg godt sige, og jeg elsker Herrens hus. Dette sted er fyldt med kærlighed og glæde, og jeg elsker det. Det er et fantastisk sted at komme for personer, der har personlig tragedie eller lignende. Det er et fantastisk fællesskab, vi har her, og derfor er kirken stadig relevant i dag. Jamen det kan jeg da godt forstå. Vi har det så fedt her, og alle har noget at være glade her, og det er dejligt at se folk smile efter en gudstjeneste. Jamen hvad synes du kirken så lave i dag? Jeg synes kirkens opgave er, at folk skal kunne have et sted, hvor der er ro, så de kan bede og høre Guds ord. De kan blive døbt, konfirmeret, gift og begravet her. Hvis man vil. I love Jesus. All kinds of Jesus. Du må have en god aften. Jo tak, og et særligt lige måde til dig, min ærbødige præst.